Og med os fra Linate Lufthavn i Milano skulle nu være vores reporter Jørgen Lauvig sammen med ambassadør Gunnar Ribeholdt. Værsgo, Jørgen Lauvig. Ja, det er korrekt. Vi har jo så fået bekræftet det, der har kørt som et rygte hernede hele dagen, at det var piloten i det lille Cessna-fly, som simpelthen tog fejl af instruktionerne fra kontroltårnet og så fløj ud foran SAS-flyet. Det næste, der sker nu, er, at pårørende er på vej herned, og vi taler nu med Danmarks ambassadør i Italien, Gunnar Ribeholdt, og de vil tage imod, man vil tage imod de danske pårørende eller de skandinaviske pårørende hernede. Hvad kan I hjælpe dem med, når de kommer hertil? Ja, vi kan jo først og fremmest hjælpe dem med at få den kontakt, de skal have med de italienske myndigheder til at forløbe smertefrit. De italienske myndigheder har oprettet et krisecenter her i Linate Lufthavn, hvor vi går over nu. Flyet er vist nok lige ved at lette fra København og kommer altså i løbet af natten. Lander i den anden store lufthavn her, Malpensa, fordi lufthavnen her er lukket. Men bliver så transporteret herover af SAS, og så vil vi naturligvis være der. Jeg og den danske generalkonsul her. Min svenske kollega er også kommet herop fra Rom, og har også repræsentanter fra den norske og den finske ambassade, som er kommet herop. Hvorfor er det vigtigt for de pårørende at komme herned? Er det noget, der skal eventuelt indgå i det juridiske efterspil efter den her katastrofe? Det ved jeg ikke, men det er jeg ikke sikker på, at det er afgørende. Det afgørende er jo, at pårørende til omkomne har et behov for at komme til stede. Det er jo ikke kun de skandinaviske, der kommer herned. I løbet af dagen har jo kommet mange italienske pårørende til til flertallet af de omkomne, som er af italiensk afstamning. Har I talt med nogle af de pårørende allerede, og hvordan har de haft det? Jeg har ikke kunnet tale med nogle af de pårørende endnu. Jeg er lige kommet hertil for en time siden og venter nu på, at de pårørende kommer her, således at vi kan tage imod dem og hjælpe dem så godt vi kan i den vanskelige situation, de kommer i. Ja, og vi håber, at vi kan komme videre med mere nyt hernede fra i løbet af natten eller i løbet af i morgen. Ja, tak til Jørgen Lauvig og Gunnar Ribeholdt. Flykatastrofen er som sagt den værste i SAS-historien, og dagen igennem har selskabet haft en altoverskyggende prioritet at tage sig af de pårørende til passagererne i det forulykkede fly. Her til aften meddeler SAS, at foreløbig 20 pårørende til de omkomne har henvendt sig til flyselskabet. Hele dagen har specialuddannet personale stået klar i Københavns Lufthavn til at yde krisehjælp. Klokken 9.40 i morges skulle flyet være landet, som det ses her i tredje nederste linje. Men allerede på det tidspunkt var de pårørende i færd med at blive eskorteret til et særligt kriserum tæt på ankomsthallen. De er ikke noget alene på noget tidspunkt. Vi følger dem ned. De bliver forklaret først, hvad der er sket. Og så kommer de ned i vores registrering og velfærd, hvor alle de behov, de nu må have, de bliver opfyldt. Og det er så som de basale behov, trøst, varme, mad, drikke og hvad ellers må dukke op. De pårørende blev løbende opdateret om situationen i Milano, men som det fremgik af pressemøder i løbet af dagen, var det begrænset, hvad SAS kunne oplyse. Hvad ved I rent faktisk om, hvad der skete? Vi har fået nogle indikationer, men igen, jeg kan desværre ikke fortælle jer noget, fordi vi bliver nødt til at have helt konfirmerede og konkrete og korrekte informationer, før vi kan sige noget til jer.